klubløb den 15. juni, og det er trail, Og det er Albertslund, og det er godt, og det er skov, og det er sjovt. det kan være vandhuller. Man bliver så glad. Det er noget helt andet end landevej. Og det er ikke noget med tider, det er bare om at komme i godt humør. Man bliver så glad af at løbe trail. Og alle begynder, nu så jeg rigtig mange nede på stadion. I er meget velkomne. Og vi skal også have nogen med, der hedder Mads, Og Leif, Kirsten, Rasmus, Benjamin, Lise, Emanuel, Birgit, Mogens, Matthew. Rasmus, Hej så. Katrine, Karina. Og jeg kan simpelthen ikke komme til det. Alle kan komme. Man skal tilmelde sig på event, Ja. og det er et klubløb, og det er gratis for medlemmer i Langgarven. Så kom og vær med. Det bliver super sjovt. Vi ses Det er rigtig godt. You've been thunderstruck. Kom og vær med. Det bliver rigtig godt. Tak for turen. Tak, Tyre.